Velkommen tilbage til Tokyo Drift. Vi spiller Japan, vi spiller regnvejr, vi spiller Bottas, som ligger lige foran os her. Og Leclerc ligger også lige der i smørhullet. Men det er Tokyo, og det er glat, det er regnvejr. Det kommer til at blive Tokyo Drift det her, det bliver for sindssygt. Here we go. Jeg har ædret mig med en på min inderside her, jeg slet ikke lige kan slippe af med, kan jeg mærke. Leclerc og Bottas ligger 1 og 2, jeg ligger lige efter. Åh, gud. Sketchy banen her, vil jeg bare lige sige. Vi skal op og jagte Bottas. Det er ham, der fører Drivers Championship, og Mercedes fører også Constructors Championship. Så vi skal virkelig op og gøre livet surt for Bottas. Leclerc er vi ligeglad med. Hvis han bliver collateral damage, fint nok. Men det er Bottas, det hele handler om. Vi skal prøve at se, om ikke vi kan køre det her championship ind. Efter vores safe field, den er blevet bollet en 3 gange. Leclerc, flyt dig. Jeg mener det. Jeg mener det. Det er mig og Bottas, der er stjernerne. Og jeg mister fuldstændig vejgrebet her. Der er meget glat. Hvor er Verstappen? Han er ikke i miles omkreds. Jeg har glemt at slå overtake til. Det var ikke så godt. Kan jeg hente ham? Jeg kender ikke Japan ret godt, så jeg kommer nok ikke til at spille fantastisk. Men jeg prøver det bedste, jeg kan. Jeg har lige testet banen lidt ud, og jeg fandt ud af, at her der behøver man ikke bremse. Man kan bare lidt linde speederen, og så give den noget gas bagefter. Her kommer der et helvedes sving, det kan jeg huske. Hold da ferie, jeg kan slet ikke holde den her bil på banen. Ej, nej, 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 nej. Sainz og Leclerc kæmper, Ferrari-holdet kæmper, imens Bottas sætter hurtigt til angrebstid og omgangstid. Ferrari-bilerne, de kæmper simpelthen lidt der i baggrunden. Smukt at se. Godt med lidt action. Come on. Ej, det er et dårligt sving. Som sagt, jeg kender ikke Japan så godt. Og der er bare pisseglat. Kom så. Bottas, han skal virkelig ikke have lov til at vinde et løb mere. Han er så langt foran. Vi skal altså have hentet nogle point på ham. Men jeg ved sgu ikke, om vi kan hente ham. Ej, nu er der både vand og grus på min dæk. Nu kører den rigtig hurtigt. Det er bare dejligt. Kommer jeg eddermame med dårlig rundt i det sving der. Kom nu. Nu skal den fandme have noget gas her. Nemlig. Og så skal den bare have Jonna. Han er allerede et sekund foran mig, Bottas. Men han er altså ikke helt væk. Jeg kan bare huske fra min practice, at jeg kan godt lige linde speederen lidt her, og så bare holde den ind igen. Ja. Og så kører man pænt hurtigt. Og så kommer helvede svinget. Så har jeg mistet grebet med vejen før. Det skal vi ikke gøre igen. Det var faktisk lige ved at gøre det igen. Jeg har ikke noget overtake, for jeg har used my deploy. Alt det, jeg kan bruge på en gang. Bottas sætter hurtigt omgangstid. Johnny sætter hurtigt omgangstid. Og vi har et løb, mine damer her. Ladies and gentlemen, we got a race. Bottas, han sætter hurtigt omgangstid. Og lige efter gør jeg det. I am coming for Bottas' butthole. Eft, man. Godt nok en glat vej, det her. Ah, kommer lidt bredt her. Og så stikker han square. En god Bottas. Kommer lidt bredt igen. Ah, vi er under et sekund på ham, men kan vi fortsætte med det? Oha. Vi ligger godt nok tæt på ham her. Men der kommer han lige til at accelerere lidt fra os igen. Så skal vi svinge herop, og så kommer der et god, lange, hurtige stykke igen, hvor vi forhåbentlig kan lave et eller andet på. Den kommer vi desværre til at ramme helt gakkelagt, den der. Og så har vi måske lidt et problem.
Et lille problem. Ikke et stort problem, men et lille problem. Ikke et vanvittigt stort problem, men et lille problem. Og vi bliver lige hamret ind i af nogle andre, der også bare gerne lige vil lege med. Det starter faktisk her, vi får, vi kommer helt skidt ind i det her sving her. Og vi kommer endnu mere skidt ud af det. Vi gør det faktisk lidt igen her. Vi sætter noget tid af til Bottas. Men vi bliver nødt til at leve med det. Kom så. Kom så. Wow. Bottas, jeg er ked af at se det. Men jeg har virkelig brug for de her point. Og jeg skal foran dig. Fordi du fører championshipet. Med meget. 77 faktisk. Jeg sætter hurtigt omgangstid igen. Jeg kan lide det. Bottas, jeg ved ikke om du har hørt det, men jeg kører faktisk hurtigst lige nu. Jeg kører hurtigere end alle. Inklusive dig. Jeg ved ikke om du har hørt om det. Men det gør jeg. Jeg kører hurtigere end alle. Og alle det inkluderer dig. Åh, kommer til at bremse der. Det skulle jeg ikke have gjort. Jeg føler faktisk fint nok med ham her. Kunne vi komme inden for angrebsafstand her snart? Nej, fordi det der sving, det kommer jeg godt nok til at tage helt skrællet. Ej, og så går det helt galt. Så går det fuldstændig galt. Og så taber vi altid, vi har vundet på Bottas igen her. Fordi vi kommer ud i gruset og jabber rundt. Vi har overtake slået til, men jeg har simpelthen ikke en finger ledig til at slå det fra igen. Sådan der. Slår vi det til igen. Kom nu, mand. Han skal ikke have lov til at vinde det her, Bottas. Vi bremser godt ned her, fordi sidste gang, der havde vi jo ligesom lige et par uheld. Vi tager det lidt mere seriøst den her gang. Kommer rigtig fint igennem. Et halvt sekund, da han får en Bottas. Tænker vi lige prøver at linde speederen den her gang, og så dreje skarpt, og så se om vi kan gøre det lidt bedre end sidste gang og blive på banen. Det kan vi! Rigtig lækkert den her gang. Det begynder at blive lidt dangerous driving det her, kan jeg godt se. Hold nu ferie, noget drama der udspiller sig på banen her. Det der, det var et ikke særlig kønt angreb på Bottas. This rain could be with us for a while. Light rain conditions for the foreseeable future. Det der, det var ikke kønt. Overhovedet. Det var ikke kønt overhovedet. Hold nu kæft. Jeg er lidt presset lige nu. Green flag. Lando Norris, han er ikke længere med. Jeg hader det sted her. Jeg kommer altid for langt ud her. Det gør jeg også igen her. Men ikke den her gang. Jeg lærer af mine fejltagelser. Jeg prøver det svar, der gør et eller andet, men jeg fatter ikke noget, mand. Jeg kører så dårligt. I am what they call fatsvag. Kom nu, Johnny. Vi skal have en clean overhandling. Ikke det der vanvittigt sådan noget. Åh, min dæk, de snor lidt. Nu kommer vi ned på det hurtige stykke igen her. Kom så. Vi er, det kan simpelthen ikke passe, mand. Vi er så tæt på ham. Smukt. Måske lidt noget svineri. Jeg lukker ham af. Jeg er ligeglad. Det skulle jeg ikke gjort. jeg er en rigtig svin, mand. Det er helt sindssygt, så stort det svin jeg er. Jeg kan bare mærke, at presset kommer her. Åh!
Okay, watch your pace. We've been informed that the safety car is out. There appears to have been an issue with multiple stopped vehicles on the track. Drop your speed. Our delta is too low and we'll risk a penalty. Slow your pace immediately. Guys, prøv at høre. Prøv nu lige at høre, guys. Det kunne være sket for alle, det der. Det kunne være sket for alle. Guys. Helt seriøst, det kunne være sket for alle. Selv den bedste kører kunne det der være sket for. Det var ikke med vilje. Jeg prøver at lave clean overhældninger, ikke? Og jeg forsvarede min plads blidt. Det var ikke engang voldsomt. Jeg var bare lige sådan stille og roligt, ville lige forsvare min plads. Det var ikke engang voldsomt. Det var ikke engang voldsomt, jeg forsvarede min plads. Det var stille og roligt. Det var ikke noget voldsomt. Det var stille og roligt. Det kan godt være, at Bottas' bil den eksploderede. Men det kan jeg jo ikke gøre for os. Det er jo fordi, den er bygget dårligt. Den er jo lavet af pap eller et eller andet. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Yes. Reduce your pace. Jeg skider med mig have den her drive-through straf igen for at være hurtigere end den der delta-tid der. Nå, jamen det var selvfølgelig også lidt træls for Bottas. Vi skal lige huske, skal vi lige tjekke lap 5 skal vi lige ind i replayet og lige have kigget på, fordi jeg tror det var lidt sindssygt, det der skete der. Det var lidt noget vanvittigt noget. Lad os lige prøve at komme ind og tjekke den i replayet bagefter. Alright. Hvor, det var her, det skete. Har de fået fjernet vragdelen, eller hvad? Det var her, der kom til, der skete en lille smule ballade. Og jeg synes, det var stille og roligt. Jeg synes, han... Altså, hvis man sidder så sur over det der, så synes jeg, de whiner lidt. Safety car now. Do not pass it. You are the leader. Follow the safety car. Til gengæld vil jeg sige, hvad fanden er en Aston Martin? Det er ikke en Mercedes. Til gengæld vil jeg sige, at vi kommer til at hente nogle point på Bottas den her gang, fordi at han er udgjort af løbet. Og Verstappen ligger nummer 5 og får også nogle point. Så det er lidt lækkert. Vi kommer til at hente dem lidt igen nu. Og det var virkelig et uheld. Det var jo ikke meningen, at jeg ville eksplodere hans bil. Det kan jo ske for alle. Altså, det var jo super uheldigt. Super uheldigt. At hans bil, den sprang i luften på den der måde. Det kan være, at der er nogen, der har plantet en bilbump. Altså, i Mercedesen. Der er mange, der ikke kan lide McLaren. Så det kan jo også være, at det var derfor, den eksploderede lige dengang, jeg kørte om af banen. Check your MFD. Check your MFD. Jeg smadrer min frontving på safetykaren. Åh, kæft, mand. Okay. Let's go. Lad os lige tage det seriøst. Vi har et race at vinde her. Det siler ned. Det er fandme Atlantis herude. Der kører sgu da din Aston Martin, mand. Pissbil. Det er fordi, vi ikke kører bag. Vi skal køre bag en Mercedes safety car, så er det gået lidt hurtigere. Men den har nok også eksploderet, fordi det er en Mercedes. I don't know. Jeg glæder mig så meget til at se det replay der. Det skal jeg fandme bare bede om at se, mand. Kæft, det er episk. Episk replay. Men ja, safety car på banen. Måske min skyld, safety car er på banen. Altså, der er flere faktorer, der spiller ind. Flere faktorer. Jeg kunne godt være medskyldig. Men ikke voldsomt meget, synes jeg. Ikke sådan meget, meget. Okay, den kører ind nu. Den kører ind nu. All right. Så jeg ligger altså nummer 1 og skal ligesom styre slagets gang her efter safety car'en den kommer ind. Man må ikke overhale før at det grønne flag er på igen. Lad os se om ikke vi kan få en god start her. Bum. Yes, gas op. Og vi har god afstand til Sainz. Og forhåbentlig så er det ikke en overhalning. Nej. Han kan ikke nå os. Jeg er heller ikke sikker på Sainz han har lyst til at overhale efter han så hvad der skete med Bottas faktisk. Jeg kunne faktisk godt få som at signe sig sådan lidt. Jeg kunne faktisk godt tænke mig lige at lade være med at overhalde dig. Fordi det ser lidt voldsomt ud. Hold da kæft, mand. Men det skal lige siges, det var altså et uheld.
Det sagde de også. There has been an accident on track. De sagde jo ikke, there has been an assassination on track. Det var et accident. Fordi det var et uheld, der er sket på banen. Er jeg egentlig sådan lidt presset af Sainz, eller hvad foregår der? Ja, det er jeg faktisk. For helvede. Der er bare glat. Too glad for me. Åh, for helvede. Super duper. Sainz, jeg ved ikke, om du har hørt om mig, men jeg har det med at køre folk sådan lidt af banen. Okay, det her, det bliver pres. Det her, det bliver meget pres. Hold da fæ. Okay, vi har lidt afstand igen. Men det er en presset omgang her. Sainz, han har simpelthen meldt sig på banen. Han har meldt sig frivilligt til at være ham, der vinder løbet. Det kan godt være, at vi skal døje lidt med ham nu. Jeg har stadigvæk hurtigste omgangstid. Føler dog ikke, at vi kører sådan mega hurtigt lige nu. Overhovedet. Ah, men gud, mand. Jeg kan slet ikke få den her karret rundt i de sving her. De er så glat. Jeg tror, jeg skulle, vi har et angreb snart fra Sainz. Igen. Okay. Hvem er det? Ricardo, han har en 5 sekunders straf. Det er sygt nok. Okay, vi får noget afstand til ikke Ricardo, jo også Ricardo, men Sainz især. Giver den noget gas på det lange stykke her. Skal bremse godt og grundigt ned her, så vi kan komme ordentligt ind i det her sving. Og så skal den have noget gas. God afstand til Sainz. Det var faktisk også et godt lille stykke, vi havde der, hvor vi kørte ganske fint. Over et sekund ned til ham. Ikke at han har DRS alligevel, men... Ja. Kommer lidt bredt der. Kommer bredt her igen. Okay. Let's go. Sainz, vi var jo lige foran ham med 2 sekunder, men nu er det 1 sekund. Faktisk ved at være under 1 sekund. Så han er meget interesseret i vores første plads. Og det er også en dejlig plads at have, altså det er slet ikke det. Jeg kan godt forstå, hvorfor han er interesseret. Men jeg bliver bare også nødt til at sige, at den er altså ikke til salg. Ej, han henter også mere og mere. Åh, gud. Dårlig sving, det her. Så for søren. Det går hurtigt. Her er det da. Halvandet sekund til Sainz. Hvor er det mærkeligt at køre mod en Ferrari. Det er altså ikke tit, man gør det. Jeg ved, hvor Hamilton han ligger hen i alt det her halløj. Men Verstappen ligger faktisk på en fjerdeplads, så fordi Ricardo har den der 5 sekunders straf. Så vi får en første og en fjerde forhåbentlig. Hvis jeg kan holde den her hele vejen hjem. Tokyo Drift her på Japan. Men... Der er godt nok vådt og glat og nederen og det ene og det andet. Let's get it. Jeg elsker det sted her. Hvis der havde været tørvejr, så kunne man satme køre hurtigt her. Wow, der er bare glat. Men vi holder os i skinnet, og jeg har lige sat den hurtigste omgangstid igen. Det er altså ikke dumt. Jeg er very fast, my guy. I am very... Åh, gud. Okay, den er svær at styre, mand.
Hvorfor er det egentlig, jeg går efter at sætte hurtigste omgangstid? Jeg skal bare gå efter at blive på banen, i stedet for det der sats, jeg hele tiden laver der. For hvis jeg kører af banen, så er det hele jo bare smidt igen. Og det er absolut ikke interesseret i. Turbocharger is on its last legs. Let's try to keep mileage on it to a minimum. Oh, jeg kommer godt nok meget bredt der. Der er godt nok ikke lige my kind of weather. Gul flag på grund af Johnny-drengen. Ja, nys! Ja, du skal nys! Åh. Er alt okay? Ja, du skal nys! Armen for satan. Okay, we've lost the position. That's us down a place. Ja, jeg ruller nu. Rul nu, rul nu. For helvede, mand. Det var da helt vildt. Min næse går mok, så ligger Leclerc fandme også bare der. Som det næste. Er helt oppe at flyve. Der er vist ikke plads her, er der det? Åh, gud. Åh, gud. Åh, gud, det er helt skrald, det der. Bro, jeg havde faktisk kørt videre. Jeg havde bare kørt videre. Jeg havde bare kørt stille og roligt videre og lade ham tage den. Indtil at han smadrer min frontving fuldstændig. Fordi at han giver ingen plads, da jeg kommer ud igen der. Der ligger han så bare helt ude i kanten af banen, i stedet for at lade mig komme ind igen. Hold da ferie. Nu ligger Verstappen også klar til at overhale mig. Det er ikke så godt der. Det startede alle sammen, dengang jeg begyndte at nys. Ej, det startede faktisk, dengang jeg kørte af banen. Og så brugte jeg nyset som en undskyldning, hvis godt nok. Vi har to laps tilbage. Jeg skal nok lige prøve, som ikke jeg kan hive dem tilbage igen, de her placeringer. Ellers er det altså lidt fæsen. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg tror bare, jeg kom dårligt ind i det første sving, og så har det med at smitte af, så bliver man bare ved med at ligge dårligt i svingene. Hvis man rammer det første sving dårligt, så kommer man bare til at ligge bredt i alle svingene. Jeg er sgu ikke sikker på, at jeg kan køre dem derind. Sainz er næsten 2 sekunder foran mig. Jeg sejler bare rundt her. Det var godt nok lidt noget skidt. Nu har vi snart kun en omgang tilbage til at gøre et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg har ingen idé om, hvad jeg laver, men jeg kommer i hvert fald ikke til at hente nogen med det her kørsel her. Så det bliver lidt dramatisk. Ligesom Logan Paul, jeg vågnede op og så nøs jeg 3 gange, og så jeg gik alt bare galt derfor. Logan Paul woke up and sneezed 3 times, and then it just went all south. Det er fedt, at du ikke kører mig i banen her. Nice move. Good job. This is your final lap. Final lap of the race. Ja. Jeg prøver at se, om jeg kører den her ind igen. Jeg tvivler dog. Hvorfor jeg drejer helt horribelt. Og jeg har frontvingeskade. Jeg gør nok også sådan, at jeg drejer helt forfærdeligt. Der er kraftet med frontvingeskade. Jeg havde ikke set, at jeg havde slået den så meget. Hvad fanden? Hvad skete der for den anden Ferrari bag ved mig nu? Den anden Ferrari bag ved mig kører galt. Jeg kan slet ikke dreje, mand. Min frontving, den er helt skrald.
Var det i den overhaling, der jeg smadrede den? Jeg kan intet gøre nu. Nu kan jeg slet ikke hente ham. Jeg kan slet ikke dreje ordentligt. Det er helt pres. Okay, vi må tage til takke med en anden plads så, hvis vi overhovedet kan beholde den. Jeg kan slet ikke dreje med den her frontving her. Prøv at se, jeg kan slet ikke holde den på banen. Var det i den overhaling her, det skete? Det var det sgu nok, da jeg prikkede til ham. Okay. Måske jeg skulle have rewindet, dengang jeg nøs. Der satte jeg altså bare nogle placeringer til. Alright. Vi får da det mindst lidt. Top job, my friend. Top job. I was a bit worried about this one at the start of the weekend, but you pulled through. Mm-hmm. Thank you. Vi gjorde vores ting. Science bit drive of the day. Nu er jeg lidt spændt på, om vi kan hente de her boys lidt. Another action pack. Altså, I ser standings. Altså, det begynder virkelig at spidse til nu. Ferrari får simpelthen en sejr. Det er ikke tit, de gør det. Let's have a look. Okay, standings. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult 58 point bagud til Bottas nu. Og Constructors, der er vi 37 point bagud, så vi er stadigvæk bagud med meget. Men lad os lige prøve at tjekke her lap 6. Er det her, det sker, eller hvad? Ja. Lad os lige prøve at se Bottas. Så han kommer kørende her. Bottas her. Han kommer kørende her. Det er lovligt. Lad os lige prøve at se den lige nu. Lad os lige prøve at se ham. Okay, det er altså ikke i orden. Jeg er altså ikke helt pæn ved Bottas her. Lad os lige prøve at se. Det her, det er Bottas, ikke også? Lad os lige prøve at se. Vi skal lige have et andet kamera her. Kan vi lige få et andet kamera her? Sådan her. Så der kommer han ind her. Så bliver han presset lidt. Ej, det er virkelig noget svineri, jeg laver. Hold kæft, det er noget svineri. Jeg smadrer ham jo bare op ad banden. Prøv lige se, så smadrer han bliver. Jeg kører ham jo. Han kan ikke undgå banden. Jeg kører ham lige ind i den. Det er fandme ikke i orden, det der. Johnny. så er der thumbnail generator, ja. Det er fandme sindssygt, mand. Det er ikke i orden, det der. Stakkels Bottas. Så ser hans hjul. Men hvad er det så, der sker her? Shit. De kommer godt nok hurtigt ved siden af ham. Der var en, der fik en 5 sekunder straf her. Også lige her omkring. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der sker der. Nå, anyways. Tusind tak, fordi I har set den her video, boys and girls. Jeg vil lige lave thumbnail ud af det her. Og så ses vi i den næste video. Og husk, at det var jo et uheld. Det var jo ikke med vilje, det her. Det var et kæmpe uheld, som I også kan se. Jeg vidste jo ikke, han lå der.